User left your channel. Jeg eftersætter en taxa, der nægter at stoppe lige ved markedet. Ja, det er modtaget at være opmærksom på flodbølgen, der kommer lige om lidt. Jeg bliver skudt efter, jeg tager skud. Skud med skarpt. Ja, det er modtaget. Bare kom væk fra bordet, så du ikke kommer til fare. User left your channel. Om det er MP5, vi bruger ikke? Jo. Nej. Ja, er en bil. Kom ud af taxaen, Jeg har ham her, Kom så, læg dig.